Averso Plus-serien repræsenterer en vellykket kombination af en kompakt familiecampingvogn med op til 7 senge. Hvordan det fungerer? Med en hejseseng over sidegruppen. Denne Bürstner-opfindelse er nu blevet yderligere forbedret og integreret i seriens samlede visuelle koncept. Averso Plus fås i hamret plade, i hvid eller sølv. Behagelige møbelfarver og hynder i kabinen. Moderne konstruerede møbler giver et frisk udseende. Kunder kan som option og uden pristillæg vælge mellem 2 træsorter, enten amarant eller som her, Mora Pine. Et nyt belysningskoncept skaber en hyggelig atmosfære. Strømsparende LED-skinner sørger til enhver tid for den rigtige stemning. Forteltet har også LED-belysning. Hynderne i nyt look byder på et stort udvalg. 44 miljøer i forskellige kvaliteter, fra de kendte hynder over forskellige udførelser i plejevenlig Nova Quality til elegante læderkombinationer. Med hejsesengen over sædegruppen har Bürstner allerede vagt furore ved introduktionen af den første Averso Plus, og det er intet under, i det den hurtigt forsvindende dobbeltseng under loftet sørger for mere plads på den kompakte grundflade. Den store U-sædegruppe nedenunder er særdeles bekvem på grund af de udformede hynder og nakkestøtter. I 510TK er der endda et separat børneværelse med køjeseng og sædegruppe til rådighed. Den nederste køjeseng kan anvendes som opbevaringsrum udefra via en stor klap. Hvad angår høj sovekomfort, er sengene udstyret med koldskummadrasser. Som standard leverer Bürstner endda skræddersyede fasonlaner. Begge sædegrupper kan laves om til en ekstra seng, således at op til maks 7 personer kan overnatte i en 510TK. Pladsen i vognens midterdel udnyttes godt. Et stort skab til tøj og sengetøj. Ved siden af badeværelset med moderne vandhaner og smart design. Overfor præsenterer køkkenet sig i kompakt udførelse. Den 1500 kilo tunge familiecampingvogn kører på et Alco-sikkerhedschassis med antislingerkobling. Facit: Averso Plus 510TK overbeviser med den moderne indretning, den behagelige belysning og især varianten med hejseseng, der sørger for megen plads. En familiecampingvogn med pep.